For mange voksne mænd er det en hobby at bygge gamle fly og kampvogne i plastik i skala 1-40. For andre tæller intet andet end skala 1-1. Her er det den ægte vare, det gælder. Og hvert andet år mødes disse veteranvenner af gamle panser med mere til et træf, hvor de bliver drenge igen. Arrangementet var det tredje i Jyske Dragonregiments Veteranpanserforeningens historie og var denne gang henlagt til Finor øvelsesplads. Udstillingsområdet var overordnet set indrettet med tidslommer, så tilskuerne kunne danne sig indtryk af både 2. verdenskrig, den kolde krig og dens deltagelse i internationale missioner de seneste år. Beck aus Hamburg. Ein Westdeutscher. Ja. Moment mal, das werden wir bald überholen. Det er de to gamle panserregimenter, Gardehusarregimentet og Jyske Dragonregiment, der sammen med Hærens Kampskole står bag arrangementet, som ikke har så mange år på banen. I foreningsregi der startede vi vores forening i 2004, og så er den så fra en, hvad skal man sige, en lille græsrodsbevægelse bare vokset sig større år for år, og det er arrangementet også, som vi afholder hver andet år. Vores formål med arrangementet det er at prøve at, kan man sige, også for den almindelige offentlighed at præsentere nogle af de aktiviteter, som vi gør os med at prøve at restaurere og bevare de her gamle køretøjer, som vi opfatter som kulturarv. Arrangørerne havde inviteret vandpligtige soldater fra de jyske garnisoner, og på første dagen af arrangementet kom der over 1300 grønklædte gæster, som viste stor interesse. Jamen jeg siger det, siger mig da, at der faktisk er en stor interesse for at høre noget omkring historien, og det at man bevarer netop de her køretøjer som et element af historien, og de har bred interesse, og det ikke bare er nogle enkle nørder rundt omkring i hjørnerne, men der faktisk er stor generel interesse for det, og det er jeg glad for. Hele den følgende weekend var der åbent hus for ganske almindelige mennesker, som måske havde andre interesser i at se det gamle grej. Jamen jeg tror, der er et ganske stort element af røg, støj og møg i det også. Altså det er et spektakulært skue, når man ser de her køretøjer og kører tæt på. For det er jo ikke kan man sige, almindelige mennesker så let at kombinere hinanden normalt. Så det her det er jo en mulighed for dem til at få en ekstraordinær oplevelse, kan man sige. Kim Lierhøj mener, at de udstillede køretøjer fortæller en supplerende historie om udviklingen, ikke mindst omkring soldaternes sikkerhed. På vores udstilling synes jeg også, at man kan se det fokus, som der over de senere år er kommet på den passive sikkerhed, kan man kalde det. Altså den beskyttelse, som vi vil yde vores personel og vores mandskab på køretøjerne. Og man kan se det ved sammenligning, fordi vi jo har de gamle køretøjer repræsenteret, men jo også de helt nye køretøjer, som Leopard 2 indsat i Afghanistan og også infanterikampkøretøjerne. Så der ser man jo helt klart en hel ændring i, kan man sige, i det koncept, som man bygger op omkring køretøjerne i dag. Veterandagene gav et godt indtryk af materiel og stemninger for mere end 70 år siden og fremad. Og der var masser af oplevelser hele vejen rundt. Just you wait and see. There'll be love. Det var en varm morgen. Hvad er det? Hvad er det? Ja, det er sjovt, hvis det er nødvendigt. Utroligt.